formiddag, god søndag alle sammen, og velkommen tilbage til Lorteboligen. Skål i kaffe. Ser jeg træt ud? Yes. Er du træt? Yes. Okay, så det hele er jo sådan lidt kaos lige nu. I kunne måske se lidt på vej herind, at min soveværelse, det er et stort rod. Har jeg sovet i nat? No. Gør det bedre med alt det der vintertid og pis? Nej, det gør det overhovedet ikke. Gør det bedre af overboernes lille møgunge løber igennem lejligheden hele tiden og råber og skriger som en sindssyg, uden at forældrene siger noget til det? Nej. Så er vi i dårlig humør? Yes. Men skulle der laves video? Yes. Så det er længe siden. Over på Insta har jeg forklaret lidt om, at det går ikke specielt godt i lorteboligen, hvis man har fulgt mig længe, hvilket mange jo ikke har. Men hvis man nu havde, så ved man, at jeg er typen, der er pænt vinterdepri, ud over min almindelige depressive tilstand, kronisk lavt stemningsleje, så når man når til oktober-november, så går det virkelig galt for henvær. Og jeg er i dårlig humør, jeg har ingen energi, jeg orker ingenting. Og samtidig så er der alt det med kong søn, min søster, som sagt lorteboligen, det hele det er bare irriterende. Og udover det, så er mit arbejdsredskab, min bærbare, på grænsen til at stå af. Så hele resten af målene for årsbudgettet, det kommer muligvis til at gå fløjten. Så alt i alt, så ved jeg snart ikke, hvad der skal foregå. Men lad os lige tage en tår mere og se, om vi ikke kan vågne lidt op. Godt så. Men yes, velkommen tilbage, og det er blevet søndag, og jeg tænkte, okay, der skal en video op, uanset hvad i dag. Det er jo længe siden. Der er ikke det store overskud, som sagt, til at lave videoer. Men det, der sker lige nu, det er, at jeg har fået en nedsmeltning og er gået i gang med at prøve at lave et kontor herinde. For det har jeg vel prøvet længe. Og så er sengen simpelthen flyttet ind i stuen, og jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå. Men det eneste, jeg gjorde, og det gjorde jeg klokken 2 i nat. Og jeg håber, jeg larmede og forstyrrede alle naboerne, der forstyrrer mig konstant. Men det tror jeg faktisk ikke, jeg gjorde. Det eneste, jeg gjorde i nat, da jeg alligevel ikke kunne sove, det var at flytte sengen ind i stuen. Og så det kan I lige få lov til at se her lidt senere. Og så prøvede jeg at sove derinde for at se, hvordan der var ledes. Men jeg kan allerede se, altså, at det kommer til at give lidt problemer i form af, at spisebordet så skal stå op af den anden modsatte væg end sengen. Og så kommer der til at være meget lidt plads hen til altandøren. Så, nå, men det må vi lige tale om. Måske kan jeg vise det, mens det er nemmere, at man tegner og fortæller, ikke? Så, men jeg skulle så prøve at sove derinde her første nat, og allerede nu kunne jeg mærke, altså, at der var én god ting ved det, og det er, at i altså det her soveværelse herinde, det er jo ret småt, og der står også et klædeskab der. Så man er sådan presset meget sammen, når man sover, og det har jeg ligesom været vant til i 20 år, ikke? Men det var super rart at få flyttet sengen derind, og der er helt åben rundt omkring min seng nu, så jeg kan bedre ræden og... Altså, det føles bare virkelig godt. Så på den måde var det ret positivt. Så rent larmmæssigt tror jeg, at det bliver nogenlunde det samme. Altså, jeg er jo sindssyg, altså, lydsensitiv. Altså, så jeg går ikke i seng, før at dem ovenpå er blevet stille om aftenen. Og ja, jeg står op, når jeg hører, at de larmer deroppe. Altså, jeg kan slet ikke klare, når jeg kan høre lyde, og det er virkelig irriterende, så er jeg den, der sidder ude på pallesofaen i køkkenet. Så ja, det er derfor, at alting nærmest foregår ude for mit køkken, ikke? Så, men hvordan og hvorledes, at det her, det kommer til at være bedre eller værre rent lydmæssigt at sove i stuen, det ved jeg ikke, men det må jo komme ind på en prøve. Altså, det er jo lortet nok i forvejen, så kan det overhovedet blive værre, det skulle man ikke tro, hvad? Så, nå, men det er I jo også nok ligeglad med, men det er, hvad I kommer til at finde jer i her for mig i dag, fordi det er ligesom det, det drejer sig om. Og så drejer det sig om, at jeg muligvis er dum, fordi
Jeg har gjort et eller andet med min højre skulder. Altså, jeg har haft så mange smerter i min højre skulder i en hel uge nu. Jeg ved ikke, jeg har stødt den ind i et eller andet, eller et eller andet har jeg i hvert fald lavet. Så har sindssygt smerter, og jeg var til fysioterapi, så hjalp overhovedet ikke noget. Så jeg ved ikke, hvad jeg har lavet, vel? Så det var måske ikke så smart at begynde at flytte rundt midt i, at man er en total krigsskade her. Men altså, det skulle bare ske. Der skal ske noget, altså ellers så imploderer jeg snart. Så det var... Det er så det, der sker lige nu. Og på den økonomiske front, kan man sige, der er det helt ret irriterende. Det har været irriterende måned, hvor at jeg jo har været kontantløs. Og efter nyhederne i fredag aften, så kan jeg godt se, at jeg fortsætter kontantløs i formentlig resten af året. Så det er ikke sjovt. Det er irriterende. Det er kedeligt. Jeg kan ikke sidde med mine gode kuverter, mine penge og aben og det hele. Hvad skal jeg gøre? Der er ikke penge at lægge fra til mine småpengeposer, og ja, det hele det er bare virkelig irriterende. Og jeg har heller ikke, altså budgettet, det har også været virkelig, det sejler, fordi det er bare dyrt at handle på nemlig, fordi jeg får bragt varer ud. Fordi det der med, at jeg er kontantløs, mange tror, at det er på grund af, at jeg ikke vil røre ved kontanter og sådan noget, men det har overhovedet ikke noget med det at gøre, altså fordi det tror jeg slet ikke på, det der med, hvordan det smitter med, at man rører ved nogle kontanter, altså prøv at slappe af med det, ikke? Altså, jeg er hysterisk, jeg er en karen, men det der med kontanterne, det, den køber jeg ikke, men grunden til, at jeg jo er kontantløs, det er fordi, at jeg køber mine dagligvarer på nemlig, så jeg ikke skal ud i butikker og blive smittet af alle dem, der ikke tager hensyn. Og det kommer nok til at foregå resten af året, så det må jeg ligesom bare indse. Så det er ikke det samme at sidde og overføre penge frem og tilbage på diverse konti inde på Lunar-appen. Altså det ser meget sødt ud, men det, jeg har ingen følelse med det. Jeg har ikke været god til at track alt mit forbrug. Jeg har kun nærmest tracket, hvad skal man sige, forretningsudgifter, fordi de skal ligesom jo kunne trækkes fra. Men ellers så alt det, som jeg plejer at sidde finurligt og skrive ned, det har jeg ikke fået gjort. Fordi jeg, ja, det har jeg bare ikke. Virkelig irriterende. Så det må jeg lige rette op på her i november. Så, men altså selvfølgelig er der sket noget godt, fordi jeg har betalt, nu har jeg ikke tallene med herind, men jeg har betalt, eller jeg har ikke betalt, men I ved tidligere på måneden, da vi lavede den der flæbevideo, hvor Nordea, de havde skrabet halvdelen af gælden. Så altså jeg er jo, altså... Min gæld er jo reduceret helt sindssygt i denne her måned, så der er jo sket mange gode ting, og jeg har også fået sat ekstra af til min laveste gældspost og sådan noget, så det er ikke fordi, det går dårligt, det er bare fordi, altså, at jeg føler ikke, jeg har styr på det på samme måde, når jeg ikke kan sidde og pille med mine penge. Det er lidt sådan, at det kører lige nu, og det er irriterende, men man må jo tilpasse sig denne her situation. Så udover det, så arbejder jeg jo på mine projekter, og jeg har ikke fået arbejdet nok på dem, fordi igen, jeg har ikke noget overskud overhovedet, hvad? Så de der projekter, jeg prøver på at få op at køre med at tjene penge fra mit køkkenbord, som det er, jeg taler om, det er kommet så godt i gang, som det burde, men jeg kan allerede nu afsløre, at selvom folk de sagde, nå, men der skal så og så mange produkter til, før du begynder at sælge, og så mange måneder, allerede efter 14 dage har jeg solgt min første kalender. Og I ved ikke, hvad jeg taler om rigtigt endnu, men det er fordi, jeg vil gerne se lidt flere resultater, før jeg begynder at drage jer ind i det, sådan, så jeg ligesom kan vurdere og give jer feedback om, kan det her svare sig, er markedet mættet for det her overhovedet. Så jeg prøver lige lidt forskellige ting, inden jeg graver for dybt ind i det, men jeg har haft min første salg på... sådan helt uafhængig af at lave noget, som I ikke kender noget til, fordi mine, hvad skal man sige, mine projekter, mine forsøg, de skal jo ikke blive påvirket af, at jeg siger, nå, men I kan gå derind, det er mine ting, der er der, så kan I se dem, og så køber I dem, og så kender I, så bliver det ikke det samme forsøg, vel? Fordi det her, det skal, meningen med det her, det er, at jeg skal kunne, uden at være mig, uden at være på, uden at prøve at overbevise jer på at købe mine ting, så skal jeg kunne sælge de her ting ude i verden, uden at nogen ligesom ved, at det er mig. Og at det så i fremtiden skal blive en passiv indkomst for mig. Er det forvirrende? Okay, men det er nok sådan, jeg føler mig også lige i øjeblikket, ikke?
Så, men indtil videre, så har jeg haft min første salg på 14 dage, og det er sådan set godt. Jeg ved ikke, om det har været en enlig svale, men det må vi jo se. Så det bliver lidt spændende at følge, men vi er ikke lige med. Nu har jeg snakket og snakket, så vi er med ind og se, hvordan det ser ud inde i stuen lige nu. Fordi, yes, jeg vender lige kameraet. Okay, fordi I kan se her nu, der, jeg har lige rykket kommoden ud, sådan, så jeg lige kunne stå og filme mod lidt lys. Der er lidt mørkt jo. Men den kommer også til at blive flyttet et andet sted hen, altså, men prøv at se, altså, det her, det, der er så meget rod over det hele, altså, det skal vi have styr på, og alle de her, dem må jeg nok til at skille mig af med, ikke? Men lad os lige prøve at gå ind og se, hvordan det ser ud inde i stuen. Altså, det er sådan her, det ser ud lige nu, altså, der er rod over det hele, stole over det hele, der er en kat, og I kan se, lige nu der står spisebord der, og I kan nok se, hvis det er spisebord, det er så meningen, at mit computerbord her, det skal rykkes ind i soveværelset, og stå derinde, så det ligesom bliver mit kontor, og så skal spisebordet derhen og stå, men I kan nok se, at så bliver gangen imellem her ret snæver hen til altandøren. Men det jeg sådan forestiller mig, fordi I kan jo nok se, det ser jo meget hyggeligt ud, ikke? Så det er sådan lidt, jeg sad og kiggede på Pinterest og fik New Yorker stemning, fordi det der med, at man ligesom prøver på at trække en identitet ned over hovedet på sig selv, om at nu er man bare denne her type, der bare har alting samlet i et rum, og det har man ligesom over i New York, ikke? Så jeg sad på Pinterest og træk New Yorker stemning ned over mig selv, og så kiggede jeg ud af vinduet og fandt ud af, at jeg ikke kigger ud over Central Park, jeg kigger ud over en rundkørsel i Farum. Altså, det er bare ikke det samme, men man kan sige, at det ser stadigvæk meget smukt ud, ikke? Så, og ja, jeg ved godt, min plante, den trænger til nursing, så eller også muligvis bare skal den smides ud. Men jeg har haft den der skide plante der står til højre og ser død ud i i al den tid, jeg har boet hernede, så jeg tænker, at jeg skal bare have fikset den lidt, ikke? Ligesom den skal have en ny frisyre, lidt ligesom mig selv, ikke? Og så er der denne her over, den har det lige så dårligt, så man kan sige, den ryger nok bare ud, fordi vi har ikke noget personligt forhold, ham og mig, så jeg orker ikke at begynde at nusse om ham. Men så lige nu, der ser det simpelthen sådan her ud med en seng her, og ja, en sørk, der ligger der, og en abrikos-sodavand, og mit ude af hjemme, hvor jeg er på forsiden der, så yes, og så et et krassebræt, fordi hvor skulle det ellers være lige nu, og en kattetransport, så ja, alting er bare et stort rod, og ja, lige her, der står min vogn der, min kontorvogn, men igen, vi skulle jo meget gerne have det til at komme herind alt sammen på et tidspunkt, men I kan se, hvordan det ser ud lige nu, og eftersom at sengen har stået der i lang tid, så skal der godt nok støvsuges under den seng, og ja, der er nemlig kasser, der skal afleveres tilbage, og holy fucking shit, altså, så ja, det, altså, det er sådan en tilstand her i lorteboligen lige nu, hvis I gerne vil vide det, og nu vil jeg, altså jeg har ikke sovet en skid i nat, jeg er så psykotræt, men jeg drikker min kaffe, og så går jeg lige ind og støvsuger derinde, og skubber kommoden over på den anden væg, og sådan nogle ting. Det der med at flytte computerbordet lige nu, det ved jeg ikke rigtigt, det overgår jeg simpelthen ikke. Og desuden så fik jeg sådan en idé om, at hvad nu hvis jeg tog og lod computerbordet stå herinde, og så tog spisebordet ind i rummet, fordi jeg har brug både for mit computerbord og et bord til, når jeg sidder og laver mine regnskaber. Så hvad nu hvis jeg lavede spisebordet derinde og lod computerbordet stå herinde? Så det ved jeg ikke, og jeg ved ikke, hvornår det kommer til at ske, men nu er vi i gang, og det haster jo ikke. Altså, der skal jo ikke nogen gæster i lorteboligen anyways. Det er kun mig, kattene og kong søn, og han er pisse ligeglad med, hvordan jeg indretter hjemmet. Han har problemer nok. Så det bliver spændende, gør det ikke, at følge med her. Jeg skal nok, jeg ved ikke, om denne her, den bare ryger op nu, eller om jeg lige filmer værelset senere, når jeg lige har gjort det rent, så I lige kan se, at nu er det parat til, hvad der end skal rykke derind. Og I må godt komme med idéer, hvis I har idéer til,
hvad jeg skal gøre, så kom endelig med dem. Altså, jeg elsker selv sådan noget med, hvordan folk indretter. Altså, jeg er besat af at se folk, der indretter. Så hvis du er sådan en på Insta, som der indretter og viser mange boligbilleder, og det skal ikke bare være sådan noget, hvor det hele det er samlet i et hjørne, og med en kælervase og en abe eller et eller andet, for det interesserer mig overhovedet ikke. Det er fuldstændig kønsløst, ikke? Men eller, altså, hvis du har en speciel stil eller et eller andet, så er det super fedt at se på, ikke? Altså, og igen, jeg skal ikke sige noget, for jeg har ingen stil. Altså, der er ingen Jeanette-personlighed i denne her bolig ud over rodet, fordi jeg har ikke nogen følelser for den. Altså, jeg skal bare flytte, så der er ikke noget personligt præg ud over rod på denne her lejlighed. Så jeg skal ikke komme efter jer, det er slet ikke sådan ment, men jeg håber, I fanger, hvad det er, jeg mener alligevel. Og nu har jeg vel snakket for meget, fordi prøv at se hende her, hun sidder bare... Hej, hej. Hun sidder bare og stiger. Så, men vi ses senere, eller også så gør vi ikke, jeg ved det ikke. Men uanset hvad, have en super god søndag. Pas nu på jer selv derude, og husk nu de fucking masker. Altså. Så hej, hej. Halløj, halløj igen. Og det er sådan cirka en halv time senere, så der er sket lidt alligevel på en halv time. Så... Der er støvsuget ud og vasket gulv, og ja, gulvet det ligner lort, men altså igen, hvad kan man forvente efter at have boet her i 20 år, ikke? Så det skal selvfølgelig, det der fjernsyn der, det skal pilles ned igen. Jeg håber, at Kase over, han vil være behjælpelig med det, det bliver han sikkert glad for, for det er også ham, der har sat det op, og det er endda ikke engang specielt længe siden, men ja, jeg bruger det faktisk ikke, så ja. Og så, yes, så skal jeg lige derover i hjørnet, der er en masse ting, der lige skal styr på, og så er der min lille vogn, som jeg elsker rigtig meget. Og det her natbord her, det kommer til at skulle... Yes, det skal smides ud. Så ja, lige nu, der er det selvfølgelig tomt. Men, og det er også lidt svært, fordi... Yes, hej. Fordi, ja, jeg kan jo lige vende jer. Det er også lidt svært, fordi jeg har ikke noget storage, opbevaringsplads til de ting, jeg skal... Og ja, jeg har det jo lidt stramt med at bruge penge, ved I, så jeg kan ikke bare gå ud og købe alt muligt nyt. Men ærligt talt, jeg tror godt, at det her lille space, det kan blive et super godt kontor til YouTube-projekterne, skriveriet, alle mine online business-projekter og hvad ved jeg laver lige nu. Altså, jeg laver jo efterhånden ikke andet, så at have et helt rum dedikeret til... til det er da super, og ja, jeg føler, som sagt, det er ikke så stort rummet, og det kan godt være, at jeg har brug for to borde, men nu må vi se, fordi jeg har også en overvejelse om, at der skal ryddes op her inde i skabet. Lige nu, der er alle mine medullegrej og sådan noget bare her, fordi det er meningen, at min kommode, den skal være fri. Men der er lidt meget rod, og det er endda på trods af, at jeg har smidt sindssygt mange ting ud her, i løbet af de sidste par år, mens jeg har forsøgt at lave, du ved, en masse decluttering. Ja, og Bailey, han forstår ikke en pind af det her. Men tænker I ikke, at det ikke kan blive meget godt? Altså, det tror jeg da godt. Altså, og så, ja, vi skal også lige have styr på altanen derude. Men igen, hold da kæft, jeg har så mange projekter, man skulle tro, det er løgn. Og min skulder, den er bare så øm lige nu. Så jeg skal have en pause. Jeg forestiller mig, at vi skal høre en lydbog ude i køkkenet og bare sidde og have noget kaffe. Jeg så de der oppe på tredje, de er kørt med larmeunge, så tænk engang, hvis man lige kunne få en times ro, mens de måske er ude at handle, eller hvad ved jeg. Så det kunne være super fedt. Men ja, så skal den her video så lige redigeres og uploades, så bla bla bla, hele rutinen, I ved. Men det var hyggeligt lige at tale med jer, og ja, jeg håber, at jeg bliver lidt mere effektiv her det næste stykke tid, men regn ikke med det, fordi igen, vi er temmelig vinterdeprimerede, og hvis ikke I kender til min vinterdepression og sådan noget, så kan I jo læse mine bøger, og altså, jeg har jo blandt andet lavet en helt underskudsramt julekalender, så trænger til risalamande og adventsdiller. Den kan jo både læses og høres på Mofibo og alle andre streamingtjenester, så kan I måske få lidt indblik i, hvor nederen af jul og vinter er for mig og hvorfor. Så ja, men ellers så tak for nu, og et like, hvis I har overskud til det, og ellers så bare tak, fordi I kiggede med. Jeg står bare her, og ja, super god dag til jer.
Og nu render katten rundt her og fatter ingenting. Så jeg smutter nu. Hej hej.